her om en halv time, der kommer vores ansvarlig for nattevagten. Ja. Og så vil jeg spørge ham, hvad vi skal gøre. Så jeg ved ikke, hvor lang tid har du siddet der? Jeg har siddet der en halv times tid snart. Nu har jeg vel siddet der en time. Og det er bare fløjet af mig næsten. Jeg er virkelig ked af at høre, hvad der er sket, men der er ærligt ikke noget, jeg kan gøre, før ham den ansvarlige kommer. Han har også været her længere tid, end jeg har været her. Ja, men det er fordi, at mit røvhul det er næsten ætset op. Så du om, hvilken af 7-Eleven har du købt? Ja, det var vel, var det Terminal 2? Er det den ude for, check-in, eller inden for check-in? Jeg tror, det var Terminal 2. Den ligger i. Er det den store, eller den helt lille? Det kan jeg sgu ikke huske. Jeg har kun været i den ene, så jeg ved ikke, hvilken der er stor eller lille. Okay, så er vi Terminal 2. Det er den her, ikke? Ja, okay, det er den her i hvert fald. Du har ringet til den rigtige, hvis det er Terminal 2. Jamen, det er det. Ja. Har du bongen på dig? Om jeg har bongen? Jamen, jeg gemmer alle mine bonger. Du står på? Jeg har ikke gemt bongen. Du har ikke bongen? Nej, hvorfor skulle jeg gemme bongen til en pose? Kan jeg ikke lige få dit navn? Jo, det var Carsten Christensen. Carsten hvad, undskyld? Christensen med K. Okay, altså han vil være her om en halv time, og så vil jeg spørge... Jamen, hvad skal jeg så lave i den halve time? Kommer du ned med underholdning? Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan ikke... Kan du ikke komme herned med et bilblad? Jeg kan godt lide, hvis det er det, der hedder Bilmagasinet. Jeg ved ikke engang, hvilket toilet du sidder på. Jamen, det er det nede i kælderen. I kælderen? Nej, undskyld. Ja, det der... jeg kan ikke engang huske, hvor det ligger. Jo, jeg ved godt, hvor jeg er, men du forstår mig. Okay, ja. Det er inde i check-in. Jeg er det er noget ved bilerne, eller? Nej, jeg er tjekket ind. Du har tjekket ind? Ja. Okay, så kan jeg ikke komme ind på Kan du så bede nogen fra Terminal 3 om at gøre det? Ja, jeg kan godt sige til nogle af dem, at de lige skal komme ind og tjekke til dig, tænker jeg. Ja, men jeg kan ikke huske, hvad toiletterne hedder. Okay, men det er der tæt på caféen, eller ja. Er det lige efter, du har tjekket ind? Ja. Okay. Jeg går op til information, og så, fortæller, hvad det er, og så beder jeg nogen om, at komme ind på det til dig. Ja. Okay? Ja, okay. Det gør jeg. Ja, og hvis I ikke er der inden for 5 minutter, så bliver jeg sur. Ja, det kan jeg godt forestille, men jeg vil prøve at gøre, hvad jeg kan. Hvad du kan? Og du ringer bare igen, hvis det er. Jamen, du kan vel godt gå. Hvad? Du kan vel godt gå. Er hvad, undskyld? Pølse. Ja. Du kommer om 5 minutter. Jeg kommer ikke. Jeg beder nogen om at komme. Der kommer nogen om 5 minutter. Der kommer nogen om 5 minutter. Jeg vil prøve at se, hvad jeg kan gøre. Ja, der kommer nogen. Farvel.